EU's vigtigste institutioner og politiske system, og den er lavet af Emma Savage fra NU. Så EU, det er et unikt politisk system, grundet at de ikke har deres eget militær. De har ikke sit eget politi. EU har en relativt lille administration, og EU kan ikke selv udskrive skatter og afgifter, hvilket er med til at gøre det til en unik politisk system. EU er delt op i 4 segmenter. Vi har det europæiske råd, som vil blive forklaret lige om lidt. Derefter har vi ministerrådet, EU-parlamentet og kommissionen. Og herunder vil jeg lige forklare, hvad de forskellige institutioner indgår i. Så først så har vi det europæiske råd, hvilket primære opgave det er at tilføre fremdrift i samarbejdet, hvilket altså betyder, at de er med til at igangsætte de nye initiativer ind i Europa. Og en anden vigtig primær opgave, det er at løse sager, hvilket betyder, at der er tale om, at de skal løse sager med stor politisk betydning. Og så den tredje, det er så krisesituationer. Så hvis der opstår en krisesituation, ligesom dengang der var 9/11, som for eksempel, så mødes rådet om at tage et valg omkring, hvordan Europa skal forholde sig. Så det europæiske råd, de mødes 4 gange om året, medmindre der er andre grund, så for eksempel ved en krisesituation. De europæiske rådsmøder, afholdes normalt i Bruxelles, og varigheden af møderne, det er 2 dage, og det afholdes den første dag bag lukkede døre, mens på anden dag bliver resultaterne præsenteret til offentligheden. Det europæiske råd, det er opbygget med, at der skal være det, der hedder konsensus, hvilket betyder, at alle skal være enige om beslutningen, før den kan træde i kraft. Og det europæiske råd, det består af alle EU-landenes stats- eller regeringschefer. Og så er det så delt op i forhold til, hvor... Nej, det er ikke her, det er næste gang. Sorry. Nå. Det var her, det var. Så har vi ministerrådet. Og ministerrådets primære opgave, det er at vedtage lovgivning. Så altså for eksempel budget, som man kan se. En anden opgave, det er, at de skal have kontrol med kommissionen. Altså, at de skal sammen med kommissionen gennemføre EU's lovgivning. Og så er det udenrigs- og sikkerhedspolitik, hvilket betyder, at ministerrådet kan være med til at iværksætte initiativer uden indblanding fra de andre institutioner. Så ministerrådet repræsenterer medlemslandenes interesser. Og så har jeg taget et bilag med, som viser opbygningen af ministerrådet. Så den er inddelt i 3 niveauer, hvor øverst og højst i hierarkiet, om man vil, er der ministrene, som sidder i det her ministerråd. De er ansvarlige for at vedtage lovgivningen. Under ministerrådet, der finder vi så det, som jeg vil tro, man udtaler som co-repair. Og de består så af højtstående embedsfolk, som er med til at forbedre møderne for ministrene. Det er de her core repair, som vurderer, hvorvidt en sag skal være med på ministerrådets dagsorden. Og så derunder finder vi arbejdsgrupperne, som vi cirka har 250 af. Arbejdsgruppen, de består så af nationale embedsmænd, som er med til at forbedre sagerne for ministerne. Ministerrådet har også en formand, og medlemslandene skifter til at have en formand
hver halve år. Ministerrådet er så også inddelt i, at der er forskellige ministre med. Så hvis der er et problem, der indgår økonomi- og finansproblemer, så er det økonomi- og finansministerne. Og det samme med, hvis det er landbrug og fiskeri. Så der er altså, alt efter hvilket politisk område det omhandler, sender medlemslandene den relevante minister. Yes. Derefter har vi så Europaparlamentet. Deres primære opgave, det er at vedtage lovgivning. De er så sammen med ministerrådet budgetansvarlige, og så er de også lidt demokratiets vagthund, som bliver forklaret. Ja. Så EU-parlamentet, de er med til at repræsentere borgerne. Altså, de er valgt af borgerne, og der er så valgt hver 5. år, hvilket er her om ikke så længe. Og det, der menes med demokratisk vagthund, det er, at de er med til at kontrollere de andre EU-institutioner. Og så er opbygningen følgende, at de har 751 medlemmer, som er forkortet MEP, eller MEP, det ved jeg ikke, om det er på engelsk. Der vælges hver 5. år. Og så har jeg lige en fortsættelse på EU-parlamentet. Her kan man se opbygningen. Så EU-parlamentet er også indbygget efter partigrupper, lidt ligesom Folketinget er. Så der er forskellige partigrupper efter ideologer på en eller anden måde. Så partigrupperne, de står for fordeling af poster og sager inden for parlamentets rammer. De udnævner hver en formand, som leder møde i parlamentet, og som så repræsenterer den her partigruppe overfor omverdenen. Så medlemmerne af parlamentet, der ikke er med i en partigruppe, de bliver kaldt for løsgængere. Og det kan man jo også være i for eksempel Folketinget, og det er måske ikke helt det nemmeste. Så det bedste er jo at være tilknyttet en partigruppe. Så vi har for eksempel EPP, som er en lidt kan sammenlignes med kristelige demokrater. Så det er sådan. Derefter så har vi SRD, som er progressive forbund af socialdemokrater. Og ECR, som er det konservative. ALDE, som er lidt liberal alliance på en eller anden måde. GUE, NGL, som er venstrefløjs fællesgruppen. Også et grønt parti. EFA, som igen også er et grønt parti og meget sådan fri alliance. Og så EFD, som er omkring frihed og direkte demokrati. Og ENF, som er for frihedens Europa. Ja. Og så til sidst, så har vi kommissionen. Deres primære opgave, det er at dømme i tvister. Det kan jeg faktisk ikke lige huske, hvad jeg mente med det. Det er også initiativtagerne for EU's lovgivning. Fordi at kommissionen er den eneste institution, som kan fremlægge forslag, er den i en stærk position til at sætte EU's dagsorden. Forslaget til en ny lovgivning kan dog også udspringes efter ønsker fra det europæiske råd, ministerrådet eller Europaparlamentet. Men det er kun kommissionen, som formelt kan fremsætte de her lovforslag. Så de kan blive pitchet en lov for de andre 3 institutioner, men det er kun kommissionen, der ligesom kan fremsætte lovforslaget. Hvilket også er noget nyt i Lissabon-traktaten, at en gruppe borgere kan opfordre kommissionen til at lave et lovforslag. Dog skal den så have mindst 1 million borgere
støtte, og, disse skal komme fra et betydeligt antal medlemslande. Så altså for at et borger skal få et lovforslag igennem, skal de bruge 1 million støtter, hvilket kan gå hen og være lidt svært. Derfor er det nok ikke noget, der bliver brugt mega meget. Kommissionens opbygning er af 28 kommissærer, hvor hver medlemsland, eftersom vi har 28 medlemslande, kommer med en kommissær, som indstilles af den nationale regering. De her kommissærer må ikke favorisere deres eget hjemland, hvilket i praksis selvfølgelig kan være lidt svært. Og så bliver kommissionen ledt af en kommissionsformand, og formanden bliver udpeget af det europæiske råd med flertal. Og det er så også hver 5. år, at der bliver udnævnt en ny kommission. Yes. Det var det.